Så jeg har endelig fået lyttet til Casey's nye album, og jeg synes, jeg vil komme med min egen mening. Jeg ved godt, jeg er lidt tænkt på trenden, og at jeg sikkert er fuldstændig irrelevant. Jeg synes, det er et mærkeligt album, fordi at jeg føler, at det selvfølgelig er et kort album, men samtidig nogle steder følte, at det var lidt for langtrukkent. Alt i alt er det kort, og godt at brugt det varede længere, end det gjorde. Ret hurtigt inden i albummet åbner Casey op med, vi vil lave en impact, mens jeg laver en indkomst. Jeg har skrevet bruh til det, fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal synes om det. Lidt corny, lidt intetbetydende. Jeg synes, der er meget af den her intetbetydende lyrik, som ikke rigtig vækker noget i os. Og generelt synes jeg egentlig, det instrumentale på titeltracket, men så kom i morgen, er rimelig rodet. Og jeg synes ikke, jeg får noget ud af de alt for mange lag, der er på den instrumentale side. Stil Permanent er et fint nummer med en lækker lyd, og jeg kunne rigtig godt lide omkvædet faktisk, vil jeg gerne indrømme. Så jeg synes, der ikke var nogle highlights. Men igen, jeg synes måske, at Casey's flow er lidt udlagt, delt op til tider, og det synes jeg nogle gange godt kan være lidt for meget. GPS er den nummer, som jeg har følt, jeg har hørt 100.000 gange før, og jeg blev ret ked af det, da jeg hørte den her helt generiske, taglige, instrumentale side af nummeret. Det løser jeg faktisk fint, og der er nogle sjove lines, jeg har skrevet. Ikke tænk, for jeg kender en, der kender en, der kender en. Og så går han videre, som jeg synes er meget fedt. Også jeg viser dig ting, ikke engang en GPS kan finde. Jeg synes, der er nogle fede perspektiveringer til navnet på nummeret, og jeg synes, det er udmærket. Jeg synes, det lyrisk er udmærket. Elefanter er næste nummer, og ja, en bar på, jeg har så mange kæder på, jeg burde bo på Skinnergade, er en fed bar, og jeg synes, at der helt klart burde komme flere som det, sådan nogle referencer, som vi alle sammen kender, fordi vi bor i Danmark. Eller ikke, at vi alle sammen kender, men vi alle sammen i hvert fald godt kan forstå, hvad han prøver at bevæge sig hen mod. Adrenalin kommer man hurtigt ind med. Barn kan give bedre gaver end stempler i dit pas, som jeg har skrevet, jeg synes var sjov. Jeg synes, Casey er god til at lave nogle rimelig sådan undervurderede, sjove, komiske linjer, nogle bars. Fordi jeg synes faktisk, at meget af det, han skriver, er sjovt. Jeg synes bare, meget af det bliver så sjovt, så det bliver dumt at høre på en eller anden måde. Der er en corny linje, og jeg kan lide, hvordan du er sammenskruet. Jeg føler også, man har hørt det mange gange før. Jeg føler, at det er 1500. gang, jeg hører det i en Casey-sang. Bare skrevet på en lidt anden billedsproglig måde hver eneste gang. Det er meget corny, det er meget hyggeligt. Jeg har ikke så meget imod den bare. Jeg synes, du burde blive. Vi kunne tage ugen fri, ude og lige mærke livet, lad pulsen stige. Fugle fri i byen, vi sus forbi. Jeg kan ikke huske, hvordan flået var der, så det må jeg undskylde. Men jeg synes, det er en fed sekvens. Jeg synes, det er en fed rimserie. Så mere af det kunne jeg godt have manglet på pladen, hvor der ligesom var et eller andet, hvor det flowede, hvor der var noget flow i rimene, og der var altså noget mere kød på det lyriske i hvert fald. Ikke? Så kommer Hvor blev tiden af, og jeg synes faktisk, det her nummer var super mærkeligt. Jeg føler næsten, at det går lidt for langsomt, i hvert fald under Casey's del. Jeg synes, han synger godt, som han selvfølgelig altid gør. Jeg synes, der er godt flow i hans del. Men jeg synes næsten, det er som om, man har taget et Casey-nummer, og så lige sat det på 0,8 gange speed. Det lyder lidt således, hvilket jeg synes var meget sjovt. Det var bare en lille ting, jeg lagde mærke til. Jeg synes, det er et lidt kedeligt nummer. Der er ikke så meget mere at sige til det. Interstellar kunne jeg ikke lide. Jeg synes, det var meget ensidigt. Han kom med en bar, så fucking vekselkurs. Fortæl mig om den faste rate, hvilket jeg synes var meget sjovt. Det fungerer rimelig fint her. Jeg synes, beatet er fuldstændig ligegyldigt. Så kommer vi til Forbi, som er et nummer, som der har et vanvittigt godt flow i omkvædet, hvis du spørger mig. Drukner ændrer det lidt ligesom lyd, synes jeg, og jeg synes, det gør det for det gode. Annika synger også selvfølgelig rigtig godt, og der synes, der er et fedt beat endda også under Casey's vers. Jeg synes egentlig, hele beatet formår at ligesom vække et eller andet i mig. Jeg synes, det er fed instrumental side af det. Jeg synes, i første vers, synes jeg, at Casey's flow er dårligt. Det er som om i sidste halvdel af første vers, hvor han ligesom sådan stopper halvvejs igennem hver bar. Det er som om man godt kunne have brugt en eller anden form for sammenhængende energi, der ligesom træk hele verset sammen. Ellers synes jeg, det er et fedt nummer, det må jeg sige. Annika synger aldrig før følt mig så tom, og det var lige der du kom. Det er meget nuttet, det er meget corny igen, men jeg synes det er hyggeligt. Så kommer Hver dag lang tid siden, som er et okay nummer. Jeg synes at hele første del er fuldstændig irrelevant, og så kommer vi til Lang tid siden, som jeg synes er en fed måde at break det op på. Jeg synes det er et fedt nummer. Jeg synes han dropper albumets bedste bar, plejede at være sulten. Det var den gang jeg husker.
ja, det var en hunger, jeg nød, som ligesom spiller på hungersnød. Han savner måske nogle gange at komme tilbage og ligesom arbejde for det. Jeg plejer at være sulten, plejer at vælge det hele, ikke? Jeg synes, det er super fedt. En bar, der giver mig kuldegysninger, for at være helt ærlig. Så mere af det, mere overspil, synes jeg klæder Casey super godt. Og jeg synes, det var en fed bar, og det var generelt igennem hele tracket faktisk en okay lyrisk. Så kommer Hvem Ellers, som er albumets sidste track. Og jeg synes, det er et fint beat. Og jeg synes, skal ikke købe et bord for at vide, hvor alle mine venner står. Er en fin bar. Jeg synes, der kommer flere okay bars. Jeg synes, den lyriske side igen bliver lidt bedre i slutningen af pladen. Og så kommer der et super fedt beat switch, og jeg synes specielt andet, altså det midterste beat, synes jeg er super fedt. Og jeg synes instrumentalen, det er noget af det bedste vi hører, og jeg synes faktisk også flowet er rigtig godt. Dog kommer han også med bars som, men jeg gemmer også til senere, ligesom æselører. Bro, der er et fedt omkvæd til allersidst, og så synes jeg egentlig, at outroen til selve albummet, de sidste 20-30 sekunder, er fornuftig. Albummet, alt i alt, synes jeg, var et udmærket album. Jeg synes ikke, der var noget at komme efter lyrisk, og jeg synes ikke, der var nok lækkert sprog, lækre rimeserier, lækkert flow til det overhovedet kommer op og ringe. Jeg synes, albumet blev bedre og bedre, jo længere vi kom ned i det, og specielt de sidste 3 numre kunne jeg rigtig godt lide. Men ja, meget ligegyldig lyrik, og meget lyrik, som jeg føler, at Casey har sagt 1500 gange før, og det er det primære problem, jeg har med skiven. Jeg føler virkelig, at jeg har hørt det her så mange gange før, og jeg er træt af at høre på den samme lyd igen og igen og igen. Men han henter det til sidst, og derfor synes jeg, at albumet ender med at få en 2,5 ud af 5. Det er bestemt ikke hans værste. Det er langt bedre end det seneste. Jeg synes godt, jeg kunne mangle lidt Casey bevæge sig lidt ud fra sin comfort zone. Prøve noget, der tog nogle risici, fordi jeg synes, det her bliver meget safe play. Vi ved godt, at alle sangene kommer til at få 10 millioner listens, og det bliver en fin sommer og bla bla bla. Men kunne man måske prøve et eller andet? Det kunne man nok godt, og stadig samtidig spille sikkert. Nogle af sangene kommer man til at lytte til igen. Mange af dem gør jeg ikke. Jeg har givet hver evig eneste sang en individuel rating, som står nede i beskrivelsen, hvis I er interesseret i det. Husk, det kan florere med +/1,5. Tak for at lytte til min anmeldelse. Jeg håber, I kan bruge den til noget. Jeg håber også, I måske ikke kan bruge den til noget. Husk, det er bare min mening.